Hey, hvad så? StadiTech her, og velkommen til en miniserie på min kanal, som hedder Lame til Game. Eller fra lame til game, afhængig af hvem du spørger. Så det handler om, at vi tager en semi-defekt computer, eller en kasseret arbejdscomputer, og så prøver at få den shined lidt op, og så forhåbentlig kunne lave en lille gaming-PC ud af den. Så vores første forsøgskanin, det er en HP Pavilion 500 stationær computer. Specifikationerne ser ikke ud af meget, men der er forhåbentlig lidt liv i den endnu. Så den har en AMD A10 7800 quad-core APU. Den har et 2 GB R7 240 grafikkort, 16 GB DDR3 RAM, i øvrigt 2x8 GB konfiguration, så det betyder, at opgradering, hvis vi har lyst til det selvfølgelig, at det er absolut ikke noget problem. Og så har den en 3 TB harddisk. Hvorfor er den så blevet kasseret? 1. Fordi den var pisse langsom. Hvorfor var den langsom? Fordi at for det første, den har en normal harddisk, og I ved godt, hvad min holdning er til normale harddisk nu om dagen. Og så har den også en masse programmer på. Jeg så erkender, at jeg har snydt en lille smule i forvejen, og har allerede installeret en ny Windows 10. Dels fordi der ligger mange arbejdsfiler på, og jeg føler ærligt talt hverken, at det rager for dig eller mig, hvad det er, der er i computeren. Samtidig med det, så har jeg også sørget for, at den nye installation af Windows 10, det gør også, at den får lidt mere liv under the hood. Men som jeg måske også sagde i starten, det er også, at den er blevet kasseret, fordi den larmer. Og i første omgang, så tænkte jeg, det er nok harddisken, der er gået. Nej, jeg må prøve at tillade jer at vise, hvorfor det er, den larmer. Som I nok kan høre, så er der en blæser, som højst sandsynligt ikke har det særligt godt. Og det har jeg lokaliseret til, at det faktisk er grafikkortet. Det er vores R7 240 grafikkort, hvis blæser desværre ikke har det særligt godt. In fact, dengang da jeg modtog den, der larmede den faktisk meget mere end det. Måske kan mikrofonen ikke engang opfange det. Men seriøst, den larmede faktisk så meget, så at hvis der er, at vi skruede en lille smule ud af coveret, fordi der sidder altid et cover på de der små grafikkort jo. Hvis der er, at man skruede dem lige en halv omgang ud, så larmer den sådan der. Før i tiden, så lød det som om, hvis der du tager en eller anden, jeg ved ikke, en blæser, så stikker fingeren stille og roligt hen mod den. Det er så meget, den faktisk larmede. Men så tænkte jeg, okay, lad os prøve da i det mindste at få den til ikke at larme længere. Og til det, der skal vi selvfølgelig bruge enten et andet grafikkort, eller så skal vi gå lidt med ghetto mode, og så tage en anden køler fra det selv samme grafikkort. Til jer, som eventuelt ikke ved det, så har jeg faktisk haft arbejde i et lille refurbish firma af en art, og der fik jeg lov til at tage noget hardware med hjem. Og der fandt jeg helt tilfældigvis et R7 240 grafikkort, tro det eller hvad, jeg har faktisk haft 2 eller 3 af dem eller sådan noget herhjemme. Om de så virker, jeg er også ligeglad. Og så har jeg tænkt mig at tage køleren derfra, og så prøve at spække den her på. Problemet er så bare, at... jeg slukker den altså lige. Det er altså pisse irriterende at høre på. Jeg har tænkt mig at tage køleren fra et af de R7 240 og smække her på, og få forhåbentlig både lavere temperaturer. Ikke fordi det var sådan, fordi den er overophedet, men jeg tænkte alligevel, det kunne gøre det lidt bedre, og også for at gøre den langt mere stille. Problemet er så bare, at selve køleren er en lille smule for lang, så vi er nødt til lige at få den trimmet en lille bitte smule. Så øvrigt, det som du ser lige om lidt her, please lad være med at gøre det derhjemme. Jeg gør det, så du ikke behøver at gøre det. Please lad være med at gøre det derhjemme. Jeg er pisse dum, jeg har ingen erfaring i at gøre det, og det ser ud af helvede til. Men anyways, du kan få lov til at se her, hvordan vi fik det afklaret. Alright, så vi har den her grafikkortkøler her, som vi har tænkt os at bruge. Som I selv så på klippet, den er måske lige en tand for lang hertil. Jeg vil klare den ud i fokus, men jeg har fokuseret på den her. Men der tror jeg lige, vi cutter sådan lige en halv centimeter af. Og forhåbentlig, så passer den der på. Og ja, jeg gør det her på min køkkenbord. Undskyld mor, men jeg har ikke plads til det her. Også noget, som I ikke rigtig kan se, så ja, jeg har sikkerhedsbriller på. Så med det sagt, så lad os komme i gang.
Ej, det er skævt. Holy det er skævt. Jeg må se, om jeg kan få fat i viseverden og så få filt det her ned næste gang, men ja, så fik vi den skåret ud. Der tog det også en lille time, var det gjort. Hvis vi nu ignorerer, hvor skævt det her det er, det kan altså være nok til, at vi bare skal få køleren på. Som sagt, jeg aner ikke, hvad jeg laver, og please, for guds skyld, ikke gør det her derhjemme. Jeg gør det her, sådan, så du ikke behøver at gøre det. Men jeg kan godt tænke mig at få det filt ned, fordi det her, det irriterer mig lidt. Men nu må vi se, om det så passer på. Efter at du nok har set den ordentlige omgang tortur, der er på, så fik vi os trods alt skrabet cirka 1 centimeter af. Jeg havde håbet på, at jeg kunne skrabe en lille bitte smule mere af, men det var altså alt, hvad jeg lige kunne få ud af det. Men forhåbentlig kunne det være nok til det. Så lad os få åbnet op for computeren her, og så lad os se, om mit lille forfærdelige eksperiment, om det faktisk virkede. Ja, det glemte jeg lige at sige, den er... Det er et omvendt layout, så den skal vist lige vendes rundt. Så det der er faktisk indmaden. Der er virkelig ikke noget værd at snakke om herinde. Det er meget, meget grønt. Lidt blåt og noget sølv. Så er der harddisken. Rigtig, rigtig fint. Jeg tænker, at vi lige skal lave en lydtest her, så vi har lidt før og efter moment. Bare sådan, så I ved det. Så jeg sætter fingeren på. Så kan I selv høre, det er grafikkortet, den er gal med. Så det der er vores R7-240 grafikkort. Og ærligt talt, tror jeg ikke rigtigt, det kræver nogle store geni at vide, at den spænder altså ikke særlig meget. Så forhåbentlig er den køler der, som I lige har set mig stå og køre igennem med en Dremel, at det så virker. Okay, så lad mig også lige vise jer, at den køler, der oprindeligt skulle have været på, den kan simpelthen ikke være der. Nu ved jeg så ikke, hvor godt jeg kan illustrere det på kamera. Men der sidder nogle kondensatorer her, og de vil sidde lidt for langt ud, hvis det er, at den skulle være der igen. Jeg beklager, hvis jeg ikke lige kan skalere det ordentligt. Forhåbentlig, så kan den her nyskårede køler være der. Jeg prøver lige selv lige at måle for mig selv her. Jeg tror, den kan være der. Men det får vi lige at se på. Lad os se, om den kan være her. Og når jeg for god ordens skyld, jeg kan nok ikke se på det der forbandede sollys. Men jeg har altså lige siddet med en pincet og fjernet alle de her metalrester på. Bare lige sådan, så det lige var sagt, for god ordens skyld. Ja, den passer. Den passer lige nøjagtigt. Look at this. Jeg behøver ikke skrue den på nu, fordi jeg ved, det er sikkert en line-up. Prøv at se. Hvor tæt på det var. Hold da kæft. Så. Ja. Så ikke noget med, den får bedre airflow, for den laver temperaturen. Nu skulle den også gerne være meget mere stille. Lad os få den installeret i computeren.
Alright, så er den sat i. Så lad os prøve at sætte noget strøm på, og så lad os se, hvor meget mere stille den er nu. Og i øvrigt, I kommer til at se lidt tilbage fra det gamle grafikkort af, bare sådan så I kan høre en nogenlunde sammenligning. Som I kan høre, meget mere stille nu. Og selvfølgelig så synes jeg da ellers, at indholdet måske var en lille smule kort i det. Så derfor smider vi også en SSD i. Det er en 240 GB Kingston en eller anden A400 SSD, det var det den hed. Den kommer fra en død bærbar, som ikke virker længere, men den skulle gerne virke ordentligt. Heldigvis så behøver jeg ikke nogen adapter, fordi vi kan faktisk beholde vores harddisk. Det er bare sådan noget, jeg lige opdagede, mens vi stod og filmede her. At der er lige præcis 2 huller her, så bare skal bruges til 2,5 tom drev. Der er også her for eksempel, der kunne man også sætte 2,5 tomme. Men heroppe der er der lige en skruehul der og der, så vi kan sætte den på. Forhåbentlig så kan vi få det nogenlunde til at sidde ordentligt, og jeg beklager altså meget lyset udenfor igen, sollys. Jeg håber at vi kan få sat den i nogenlunde rigtigt. For at lige stramme efter, når jeg lige får smidt en større bit her på. Og så tænker du nok, jamen, hvordan får vi så egentlig den her tilsluttet? Som i udgangspunkt, så kunne vi jo for eksempel tage SATA-stikket og strømstikket fra harddisken, og så smække det her på. Eller vi kan faktisk gøre det, at jeg tror bare seriøst, den strips der, den skal desværre af. Jeg havde håbet på at kunne lade den her strips leve, men det ser desværre ikke ud til at være tilfældet her. Vi vil lige tage et strømstik, som tilfældigvis er lige her. Man skulle næsten tro, at det faktisk var lavet til et ekstern eller ekstra stik, disk noget. Så er der strøm. Og så har jeg lige et ekstra SATA-kabel liggende her. Igen, jeg beklager lyset, du ved, sollys og det pis der. Så er der nogle SATA-porte dernede. Så er bare lige den nærmeste der er. Og så får vi sat den der til. Så skal jeg bare lige vende rundt på bootorderen, det klarer jeg efter filmen her. Så nu har den bedre kølet grafikkort. Du kan lige præcis ikke se den ud af frame, men der er bedre kølet grafikkort i nu. Og så er der en SSD i. Så du begynder det der af lige nu. Så er det blevet klaret. Ikke nok med, at den er blevet mere stille. Hvis vi ignorerer selvfølgelig det optiske drev her. Ja, den har optisk drev her, så den kan faktisk være fint nok til en HTPC for eksempel. Du ved, med at lære film og hvad fanden ved jeg. Hvis det er, at vi installerer Windows på SSD'en, der er jo trods alt 240 GB kapacitet, og så kan vi have alle mulige ubrugelige filer på den 3 TB harddisk. Hvis du tænker, at det her det var interessant, så kan jeg heldigvis fortælle dig, at vi er absolut ikke slut med den her computer. Det her det er faktisk kun del 1. Til del 2, der vil vi faktisk prøve at lave noget mere gaming-ydelse ud af den, og så også prøve at se, om vi kan få opgraderet den her til at blive en fuldblods gaming-PC. I hvert fald så langt som for eksempel processoren den rækker. Så den her computer er allerede både blevet mere stille, og den er højst sandsynligt også blevet meget hurtigere, men det finder vi jo så ud af, når der er installeret Windows på computeren. Men bare roligt, det var faktisk kun første del af fra lame til game, fordi det vil jo være mærkeligt at kalde den fra lame til game, hvis det er, at vi ikke gamer på den. Det er i hvert fald noget, vi får set på til næste afsnit, nemlig del 2 af fra lame til game med den her HP Pavilion 500 stationær computer. Så det var alt den her omgang. Jeg håber, I kunne lide videoen. Like videoen, hvis du synes, det er awesome. Dislike, hvis du synes, det var det værste shit ever. Subscribe i dag, hvis du absolut elsker det. Husk at tjekke mine sociale medier ned i beskrivelsen, mens jeg står og bliver brændt af den her fucking lortesol her. Og ellers så ses vi til næste gang.